Mange arkitekter er forfaldsromantikere, så gamle bygninger, særligt gamle industribygninger, er man forfalden til at elske. Det særlige ved stedet er, at i forhold til en konventionel arkitektskole, der ligesom er bygget til formålet, er, at den viser, at arkitektur har til hensigt at tilgodese forskellige behov. Og det sted her, det er bygget så lag på lag. Det er klart, når man sammenligner det med andre skolebygninger her i København, så er lysindfald og alting også anderledes. Her der er man inspireret af tanker, der ligesom har været tilpasset til alle mulige forskellige slags tider. Så når man ser på bygningerne, så har bygningerne også meget forskellige karakterer herude. Og på den måde så kan man finde alle mulige forskellige slags inspirationer. Masteskurene og Mærsehuset og det lille terpentinhus var ikke istandsat på det tidspunkt. Men de stod åbne, så man kunne gå ind og kigge i dem. Mærsehuset er 2 etager højt, der er et ret interessant lille punkthus, der ligger ude på hjørnet af øen herovre bag ved skolen. Og så igen kanonbådsskurene. Så det var steder, man kunne gå på opdagelse. Jeg synes at på sin vis, det er ærgerligt, at det hele bliver så velfriseret, så man ikke kan udfordre stederne mere. Altså, det er som om, at historien bliver fortalt færdig, så bliver bevægelsesfriheden eller fleksibiliteten, den indskrænkes jo kraftigt. Særligt når man fylder højglanspoleret stål og glas ind, og man boner gulvene osv., så er der ikke meget plads til at sætte ild til ting og støbe og svine på gulvet og bygge store træmodeller. Men der tror jeg også, at de kontorer, som så bliver placeret i områder som det her, de prøver måske at få noget ud af, ikke så meget bygningerne i sig selv, men måske det kreative miljø. Der ligger også nogle huse på privatboliger herovre ved siden af. Da de blev sat til salg, der stod der i annoncen, at man kunne komme ud og bo i det unge, hippe studentermiljø. Det skulle åbenbart forhøjne værdien af de huse, der skulle sælges herude. Jeg synes ikke, det har givet os noget, at man har lavet privatboliger herude. Tværtimod kan man sige, at vi blev lige pludselig bedt om at skrue ned for musikken til arkitektskolefesterne, og man blev bedt om ikke at skabe al den roderi i forbindelse med mock-up-byggeri og så videre nede på kajen, fordi nu skulle det være en promenadekaj. Selvom man har stor respekt for det bygningsværk, som hele det her område er, så har det aldrig virket intimiderende, netop fordi at folk igennem alle tider bare er gået i krig med det i forhold til de nye behov, der er opstået. Det er en historie, som rummer mange forskellige lag, og når historien rummer mange forskellige lag, så føler man sig også bare inspireret til at tillægge den et nyt lag. Så du kan ikke bare gå i ens fodspor, du går i manges fodspor på én gang, og derfor så vil dit projekt inspireret af det forhåbentlig også komme til at rumme en form for mangfoldighed.